Og velkommen til videoen. Ja. Jo. Og så har vi noget mad. Jeg skal i gang til 2 glas. Ja, og vi bruger nogle ingredienser, for eksempel som Fanta. Som du skærper. De små grå. Vi har noget lakrids. Så har vi noget dobbeltvand. Ja. Skål. Og så har vi noget mælk. Jeg skal i gang til 2 glas. Det her. Vi skal bruge skærper. Så det kan de faktisk, nu kan de se, hvad vi laver. Hvad vil du bruge skærper til? Små rå. Hvad skal vi knuse dem med? Det finder vi sgu af. Tommy, vi starter med at putte lidt Fanta i. Ja, okay. Smager altid dejligt. Smager altid dejligt. Det dufter virkelig godt. Det her. Du ved, fik det mange. Det smager så dejligt, det der Fanta. Det var godt. Det er dejligt. Der er noget mere i Fanta. Ja, så giv mig skål til mig også. Ja, til mig. Det er den her skål. Så vi blander op med en chamælk, som det er rigtig lækkert. Ej, hvor lækkert. Chamælk. Der. Så nu synes jeg, at den ikke mere gullig nu. Den er lidt mere Det ligner lidt en juice. Jo, det er sådan en appelsinjuice, man laver. Sådan. Ja, men nu skal vi se opmærksom, vi skal have det her i. De små grå, hvad fuck skal vi knuse med? Okay. Og knuse med. Okay, Thomas. Det pynter ligesom drinken. Så det her bliver rigtig lækkert, ikke? Ja. Så kan man mærke, at vi også skal have noget sirup i. Jeg prøver at give den lidt sukker. Det kan være det her. Ej, noget honning. Ser Madsens vand. Den originale te-honning. Kæft, hvor er det klamt. Hvad? Og for at give det lidt smag til os. Hvor er visen det? Ej, hvor er det nice. Hey. Vil du skubbe den, ikke? Ja. Den er du samlet op. Altså, skubben er samlet op. Det kommer et billede lige nu. Hvad kommer der billeder af? Nå, den er... En ordentlig kæft, det er så med skubber samlet, så putter mærkskubben. Det er en masse. Og mærkskubben, det er en masse. Jeg får udlægning. Var det det? Og det skulle have noget ret i. Noget brus. Bare mere brus. Ordentligt noget brus. Ad for helvede. Ad. Ja, okay. Hej Thomas, Thomas sagde bare, at vi skulle lave det, men jeg forstår ikke, hvorfor vi skulle lave det. Fordi det er kraftigt Nu skal vi drikke det her. Nej, de får et billede af det. Ja, de får et billede af det, selvfølgelig. 3, 2. Men det smager sgu meget godt. Fuck, det smager godt. Jeg kan bare mærke det. Ring lige til Join the Juice, og så bliver fået en ny drink på bordet. Fuck. Den er sgu da ikke dårlig, den her. Har du grineren? Det ligner lidt fadøl. Der er sgu snart, Thomas, det er snart sgu.